Ja, og så er vi så ved at være så småt til plads, og vi har... Hvor har vi været? Vi har lavet vores egen lille forhæng. Gå og stå og op og ned og yeah. Og det er i gang med at... Tak, op og ned og Gør det der. Gør der viser dig bag den altså. Og Jeppe han har sin minidyn, den mindste af dem alle sammen. Og her, vores utroligt flotte forhæng. Lars har opfundet det. Og badeværelse. Woohoo! Med basuren og Hallo, har du ikke taget dine underbukser? Mads, du skal vise rundt på værelset og sige det. Ja, ja. Du skal også købe toilettet af vores nazi. Ej, godt. Og så vores jødekammer. Og så har vi også fundet et kammer, hvor jøderne de har gemt sig under 2. verdenskrig. Og der. Man kan nemlig gemme sig derinde. Så er der også hulrum dernede under. Hvis man ellers kunne se det. Så ligger der en jakke her, Michael. Ja, undskyld, men det er faktisk Michael. Hvor fanden kommer den fra? Hop nu. Så tager den med ud. Og det er vores toilet! Og man kan se lorten, når man er skidt. Og det der, allerførst så kommer den lige ned i der, og så danner den en sø, og så kommer det herud. Hvis du nu trykker her. Det bliver lige skyldt den vej der. Ej, det var en tiger, det det kan godt være kraftigt, den over, hvor man Det var... Jamen, jeg tror, jeg har Og Michaels mislykkede forsøg på at rejse, Jeg ikke? tror, jeg har fået dit overtræk. Nej. Hvad fanden er det? Gør det bare træk i det. Jeg tror også, det Ja, vi hygger os rigtigt. Men ser rimelig langt. Ja, dyne langt.